Hej alle sammen, velkommen til vores kanal, som I kan se er Laura her. Og det er fordi hun er hjemme hos sin far i dag. Men i hvert fald, jeg tænkte, jeg ville lave sådan en her video. Ting jeg, og sikkert også mange andre, hader ved sommerferien. Og jeg tror, der er omkring 5-10 stykker derimellem. Tænker jeg ikke sådan, lad os gå i gang. Den første ting, det er, vi alle sammen kender sikkert det, man har nogle klassekammerater, der skal på ferie før en. Altså hvor man, for eksempel nu siger vi, at jeg skal blive hjemme hele sommeren. Og så en af mine veninder, hun står sådan her, haha, jeg skal på ferie, så nogle billeder. Det er sådan noget, jeg havde ved sommerferien. Fordi der er rigtig mange, der skal ud og rejse, så der er der sådan mange billeder og sådan noget. Det havde jeg i hvert fald ved sommerferien, og nogen skal noget specielt, og de sådan bare sådan videoer, sådan snaps og Facebook-billeder og sådan noget, og man står bare der. Seriøst. Nu fik jeg ondt i halsen. Det er i hvert fald den første ting, jeg havde ved sommerferien. Den anden ting, det er, at Mathilde ikke har noget at lave, og hendes forældre er meget sådan, den her måned skal vi ikke bruge nogen penge. Kun til mad og sådan noget, ikke? Men ikke til at komme i filmøren eller sådan noget, ikke? Og når man bare ikke sælger penge derhjemme, så er det bare sådan, ej, seriøst mor, seriøst. Hvad skal jeg så lave? Og man sidder bare der. Og alle ens veninder er et eller andet sted henne. Det er sådan noget, der er niten, og man har ikke nogen at være sammen med, og så keder man sig mega meget. Og det er sådan, det jeg igen hader ved sommerferien. Men man kan så også tænke på, at det er det, der er nederen, fordi i skolen er der altid et eller andet at lave. Altså, der skal man altid lave noget, så der er det ikke, der kan godt være, at man keder sig, men man har noget at lave på en eller anden mærkelig måde, ikke? Det er sådan, det er lidt nederen med sommerferien. Nå. Tredje ting, jeg hader med sommerferien, det er, at folk er lidt mere sådan, hvordan skal jeg sige det? For eksempel ens forældre, de er mere på arbejde, så de har ikke tid til, at vi kan tage et sted hen. Sådan, så man bliver helt sådan, ej, hvad skal jeg lave? Og så siger en forældre, jamen du kan bare komme med på arbejde. Nej, okay, jeg bliver hjemme. Sådan, rolig. Jeg gider i hvert fald ikke med på min mor til fars arbejde. Men sådan noget, ikke? Det kender jeg sikkert alle sammen, hvor man skal være alene hjemme, eller så man overgår bare ikke at være alene hjemme, så skal man passe hunde eller kanin, eller hvad man har. Og ellers går min far med dem normalt, så det er rimelig luksus. Nå, det var så min tredje ting. Nu går jeg til min fjerde. Fjerde ting, jeg hader ved sommerferien, det er, når det er møgvejr. Det hader jeg. Og så kan man ikke engang gå udenfor sådan, jeg kan lige prøve at vise jer det nu. Altså det er sådan noget her, ikke? Det er sådan, måske kan I se, nej. Der er stadig små vandpytter her rundt omkring den. Sådan lidt vådt og trampolin og sådan noget. Og så er det altså bare niten, når man har sommerferie, at det er noget møgvejr. Så skal man jo ikke lave en brud. Så skal man bare sidde herinde. Og så kan man få en veninde på besøg, og så siger de, hvad skal vi lave? Og så siger den en forælder, så spørger man lige en forælder. I kan læse en bog. Nej, okay. Nej, ellers tak. Så noget kender jeg sikkert. Det er bare ikke noget vejr i dag. Det er bare lidt skov. Men det er i hvert fald den fjerde ting. Den femte ting. Og måske kommer der en til, men ellers tror jeg, det bliver det. Fordi jeg har så mange ting, jeg hader ved det. Men den femte ting, jeg hader ved sommerferien, det er simpelthen, når man skal forklare det. Jeg skal lige finde en måde at forklare det på. Det er på en eller anden måde, når alt går dårligt. Det hader jeg, for det sker altså nogle gange, hvor man bliver uvenner med sine forældre, og man slår op med sin kæreste. Det er ikke sket for mig, men igen er det sikkert sådan noget, man bliver uvenner med sine veninder, og forældrene bliver jo også uvenner med, og sådan noget, ikke? Sådan noget tætte venner og sådan noget. Det hader jeg også. Virkelig. Det hader jeg, så tænker man, så sidder man herhjemme. Hvad skal jeg nu lave? Der er ingen, der gider være sammen med mig.
noget-agtigt, ikke? Nå, min sjette og den sidste ting, det er, når man skal få familieture. Sådan noget med, hvor hele familien samler sådan mormor, farmor, farfar. For eksempel sådan noget med fødselsdag. Hvor jeg hader det i sommerferien. Det er lige til at dø over. Man skal bare... Så skal jeg også lige have en gaver. Det er sådan ekstra irriterende. Så skal man have lavet gaver. Sådan bare niden. Og så skal man også hjælpe sin mor med at bage kager hjemme hos en. Og så skal man også lige med ud og købe en. Og så er det sådan rigtig hyggehumør. Vi står der og skynder. Jeg sidder på vores telefoner. Jeg hader det i hvert fald. Også hvis det er noget, vi skal hen til min farmor og farfar eller min morfar. Nej, ikke min morfar, det er faktisk min kender. Bare hjem til nogen med familien. Så er det sådan her. Så sidder jeg faktisk på min telefon, eller så prøver jeg at være hyggelig og snakke mig igennem det. Men det kender jeg sikkert også alle sammen. Så det var faktisk alt, jeg havde for i dag. Så jeg tror, jeg finder mig igen lidt senere. Eller i morgen, ikke? Nå. Vi ses.